Hej YouTube, i dag vil jeg vise jer, hvordan man tuner en normal lighter. Det er sådan en billig en. Til at starte med piller jeg det her låg af. Og her, så tager jeg her og piller det af. Ja. Og så tager jeg så og skruer op på den her. Hvis I kan se, der er sådan en her. Den tager jeg så og skruer op. Og så ned, så den passer. Og så tager jeg så det her låg. Vi tager så det her låg på igen. Og så har jeg faktisk tunet lighter. Og så vil jeg lige vise jer, hvordan det ser ud, når man har tunet. Kom på. Den driller lidt med at komme på. Fuck, man. Okay, lige se, hvordan den fungerer. Det var så alt for i dag. Vi ses YouTube.